Og du er sikker på, at du er klar? Ja. Okay, du er 100? Ja. Okay, du tager den bare her. Ro på, bare tag den, ro. Du klarer den. Kom så. Ja. Kom så. Bare vildt op. Det er Jonas, du ved det godt. Du kan godt. Woohoo! Sådan der. Jeg har ikke nogen faste seksuelle fantasier. Det er sådan bare ved at være poppe op. Okay, hvad kunne for eksempel poppe op? No way, så sagde. Nej, kom nu, Jonas. Du kan fortælle mig alt. Ja, lige kamera den. Jamen. Kamera, det er ligesom okay, Lars, så med dig. Seksuel fantasi? Ja. Altså, jeg har lige udlevet en faktisk. Jeg har fået lov til at dyppe fingrene i hakket oksekød. Må jeg se dine fingre? Jamen, altså, nu er der ikke så meget tilbage. Prøv at tage den i munden og sutte på fingeren. Ja, det vil jeg gøre. Sagde du ikke tage den i munden og sutte på fingrene? Jo. Okay, så prøv at komme med en seksuel stræk. Stræk? Ja. Hvad er det? Prøv at komme med noget, som du absolut ikke vil opleve. Seksuelt? Ja. Og det skal ikke være noget med lort. Ja, okay. Eller tisse, eller dyr. Ja, okay. Eller børn. Ja, okay. Eller gamle mennesker. Eller nære. Så er det ved at være nære, det gør I. Eller grimme piger. Jeg har ikke noget nære. Så er det ikke så meget til Eller fede piger. Hvad er der så? Eller drenge. Eller ikke drenge. Nej. Men. Nå jo, drenge må det godt være. Og mænd. Ja. Eller små piger. Jeg vil helst ikke opleve... Små piger med små fyrtårn. Der stikker lige op i luften. Små hvad? Fyrtårn. Stikker lige op. Hvad er fyrtårn? Små tissemænd. Små piger med små tissemænd? Nej. Dem hedder vi. Små piger med små tissemænd. Små piger? Jeg vil helst ikke vorne arm i arm styr nøgen med hverken Lars Stig eller Lars Stigfeldt, kan jeg sige. Rigtigt? Ja. Det er løgn. Rigtig var sådan rigtig var tæt i stiv, og så bare vågne op med. Du vil godt med Lars. Det siger jeg ikke. Men jeg kan sige så meget, at Lars vil også godt med dig, det har han sagt. Ja, okay. Jeg har det fint i min seksualitet. Ja, jeg har da bare det i min seksualitet. Der var nogle ting, som så ikke har øl under. Øl under. Øl under. Var en af. Du tager den simpelthen i hånden. Prøv at lugte til den. Prøv at det lugter ikke noget. Prøv at gøre det. Hop. En hånd. Godt. Jeg skal bare lige gå lidt med den her. Hvad skal du have for? Det gør du ikke. Det gjorde han ikke, det der. Det gjorde ikke på jern. Jeg vil ikke have den mund.
Fordi jeg med egen tand kunne jeg måske have gjort det. Det sker bare ikke, Lars Rimi! Kom, Lars. Er det her klam? Nu. Og det er noget, der påvirker alle, der har nogen bo, der hedder Gunn-Britt. Den der. Så er det snart koncert mellem 17. august, Hvad har vi i dag? 3. august. Du er et lille luskesvin, du er. Stor husk. Huha, det var rart at få fyret den lidt af. Hvor står den til? Han var ved at være desperat nu. Ja, hvis de kunne finde på at smide sten gennem hans rode. Behøver jeg at sige noget? Kommer bare og prutter. Det var ikke nogen vilje. Kæft, jeg kan godt få den og sådan en. Sådan som det der svinehiv der. Det der varme mad. Kan du se det? Ja. Det er altså ikke noget, jeg gør med vilje. Prøv lige tage en med. Bare dårligt. Prøv lige en gang det. Nej. Jeg lige godt alligevel. Jeg lige godt alligevel. Grim af bygning. Grimt skuldergrimt hår med en grim accent. Grimt tøj. Med en grim øjne. Ham her, han er altså virkelig grim. Grimme med grimme striber. Du er så dejlig blød, yes, og sød. To nu.
Skal jeg ikke lige prøve at vente? Prøv lige om med at forskellige film der. Er det ikke for fedt? Er det cool? Det er helt stort. Hvor lidt i spidsen igen. Nej, det er for stort. Hvor det kommer ind. Tony har en formidabel dobbeltgænger. Sporen op, sæt op, at du trækker her penge. Du kan ta en håndfuld ud af vokolekt. Du kan blive som folk flest, eller du kan blive præst, men kom aldrig tilbage. For her er dine dager salte. Jeg skal bedre deg din sønn, for at han er du endnu ikke dømt. Ingen kan si nei til beløpet som en søker jeger. Og bare fader Martin vet hva som ligger bak et halleluja. Piss. Bare fader Martin vet hva som ligger bak et halleluja. Og bare fader Martin vet. Pivsgaard. Kender du Allan Bisgaard? Jeg synes, jeg har hørt navnet før, men jeg tror ikke, jeg kender ham. Der kommer Sørle Hejle Rytter, fucker Hejlemanden. Jumping and
can harm you with daddy and mammy. Nu alle sammen have det godt. Pas på, I ikke tisser i sengen. Eller I skal ikke onanere. Lars, du hørte mig. Ja, jeg hørte godt. Ja. Nej. Ingen. Onanisvin ud.